Natalie Imbruglia hørte du her på P4 Trekanten. Hvis du går rundt og synes, det er alt for svært at få hul igennem til politikerne på Christiansborg, så er du ikke den eneste. Men i stedet for bare at ligge på sofaen og brokse, så har en gruppe unge fra Vejle rejst sig. I starten af december samlede de meninger ind på et banner i gågaden i Vejle. I dag er de så taget til Christiansborg for at besøge politikerne. Med fra studiet på Borgen er Errol Erdogan, der er formand for Radikal Ungdom i Vejle, og det lokale radikale folketingsmedlem Lotte Rod. Velkommen til jer begge. Tak. Tak skal du have. Errol Erdogan, du tog jo til Christiansborg for at få mere opmærksomhed om unges meninger. Hvorfor det? Jamen, altså mig og Cecilie, som er med herovre, vi har snakket meget om, at de unge de har lidt for svært ved at bryde igennem til politikerne. Altså der er mange, der bare læner sig tilbage og så ikke gider tage del i debatten. Og så vil vi give dem chancen. Altså vi tog ud til de unge, så at de kunne få chancen for at sige det videre, i stedet for at bare læne sig tilbage. Og hvordan er turen i dag så gået? Altså indtil videre er den gået super fedt. Altså, det har virkelig været en kæmpe stor oplevelse at få lov at snakke med dem alle sammen, og de har taget super godt imod det og været meget positive. Og I har jo blandt andre mødt Morten Østergaard og altså også Lotte Rod. Hvad har I fortalt politikerne? Altså vi har jo vist dem det her banner, og så har de selv fået lov at kigge lidt på det, og så har vi fortalt dem, hvordan oplevelsen har været, og hvordan de unge har taget imod det. Og så set om der er noget, de har kunne bruge til noget, hvilket vi håber, at de kan selvfølgelig. Hvad har I sådan helt konkret fortalt? Altså vi har fortalt lidt om, hvor svært det er at bryde igennem til de unge, at de ikke er så glade for at tage del i debatten. Der er mange, der er lidt tilbageholdende, og der er ikke turt at skrive noget, fordi at, altså, når man så spørger dem, så siger de, at jamen, vi har ikke nogen mening. Og så har vi så fortalt dem om nogle af de ting, der står på banneret, altså hvad de synes om det og sådan lidt. Og Lotte Rod, du er jo så en af dem, der har haft besøg i dag på dit arbejde på Christiansborg. Hvad har du lært? Jamen, først og fremmest har det jo gjort rigtig stort indtryk på mig, at vi har de her engagerede unge mennesker, og det synes jeg jo er rigtig, rigtig fedt. Det, jeg har lært, det er, at det er meget, meget vigtigt for os som politikere, at vi ikke bare er sådan nogle gamle mænd i jakkesæt inde på Christiansborg, men at politik netop er noget, der kommer ud og er i øjenhøjde med de unge. Og hvad kan du så bruge dagen i dag til i dit arbejde i Folketinget? Først og fremmest så læser jeg jo selvfølgelig de forskellige forslag, der er kommet, men man kan sige, at på et endnu højere niveau, så spiller det her jo ind i den debat, som vi radikale har været ved at sætte i gang, nemlig at vi ønsker, at man får medborgerskab på skoleskemaet, sådan så at vi allerede i folkeskolen gør meget mere ud af at ruste vores elever til at være kritiske og tage stilling og have udsyn. Men der er jo nogen, der allerede kan finde ud af det. Er det så nødvendigt? Ja, men hvis du hørte efter, hvad Errol han sagde, så var det jo også netop, at vi faktisk har en fælles dagsorden i at arbejde på, at unge interesserer sig endnu mere for det og tager endnu mere stilling, og at man får den her fornemmelse ind under huden, at hvis man har noget at brokse over, så skal man ikke bare brokse, så skal man også gøre noget ved det. Og det kan man gøre, og det viser eksemplet fra i dag jo også, at så kan man også trænge igennem til os politikere. Og det er jo lige præcis det, I har gjort, Errol Erdogan. Hvad tror du, det her besøg, som I har lavet på Christiansborg i dag, det kommer til at betyde? Jeg håber, det kommer til at sætte gang i nogle tanker hos de her politikere, og jeg håber, de kan bruge det til noget i deres politik fremover. Lotte, hun kan jo sagtens i forhold til det her medborgerskabsfag, de er ved at sætte gang i, fordi at det her, det viser jo helt klart, at der er brug for det. Og så håber jeg, at der er nogle unge, der lige har fået lidt at tænke over, og at vi måske har fået ramt et par ildsjæle dernede på gågaden, som måske vil engagere sig lidt i politik også, ligesom os. Lotte Rod, kan du sige nu, at der er noget, som du konkret vil tage fat på, som har stået på det her banner, du har set? Den vigtigste ting, jeg synes, der stod på banneret i dag, var husk skolen. Jeg er jo børne- og undervisningsordfører, og det betyder jo også, at det her mit hjerte brænder. Og det gode er jo, at selvom vi står i en økonomisk krise, hvor vi ikke har penge til ret mange ting, så det vi gør i den nye regering, det er at huske skolen, og vi prioriterer faktisk at gøre nogle ting i skolen, fordi det er de gode idéer og kloge hoveder, vi skal leve af i fremtiden. Sagde det radikale folketingsmedlem Lotte Rod og formand for Radikal Ungdom i Vejle, Errol Erdogan fra Christiansborg. Tak skal I have. Udover Lotte Rod har også den radikale minister Morten Østergaard, Socialdemokraternes Karen Klint og de konservatives Mike Legarth haft besøg af de unge fra Vejle i dag.